bevæger os ud om 4 minutter. Jeg tænker, Morten, du paller forrest. Kigger efter, hvor er skibet henne. Kan vi se skibet? Hvis ikke vi kan se skibet, så holder vi os lige samlet ind, så vi kan se det. Så er vi klar. Vi paller på den store. Vi ikke smider hen over hovedet på nogen. I'm making my way north on an unpretentious day. Yesterday the sky